Det var til Mirka. Nej, det var til Liva. Lidt højere. Hvad fuck har du været? Lille Peppa. Lille Peppa. Gå nu væk fra mig. Gå væk fra mig. Emil! Hvor er det godt. Stop det. Det er aldrig træt. Altså, din bryster vil blive, hvis du sådan lactating, ja. Det er den bedste opdagelse. Hold kæft. Organiske airbags. Det er bare værre og værre. Jeg ved. Det skal ikke være fint at have det. Ja. Lad os finde det op. Du er totalt ligeglad. Han bliver stadig bedre, der kan lade sig gøre. Jeg kan ikke gøre det. Det vil være knudfart. Okay. Tak.